Der var engang en konge i et stort kongerige langt mod nord. Nogle talte tysk, Guten Abend, ich spreche Deutsch. nogle talte norsk, Vi står på ski og på i hytte. og nogle talte dansk. Hvad sker der der? Kongen hed Frederik den 7., men han var egentlig ikke særlig interesseret i at være konge. Frede var egentlig mere interesseret i damer og hunde. Men ude på landet stod Orla. Orla havde i mange år talt til bønderne om Danmark. Et Danmark helt ned til Ejderen, og alle dem, der talte tysk, Tschüss. skulle være danske. Moin, moin. Kongen. Sagde Orla. Kongen skal man ikke stole på. Han vil kun have hunde og damer. Stol på mig. Mig og mine borgervenner. Vi giver jer frihed. Hurra! Lighed. Juhu! Og broderskab. Hvad er det? Det skal vi nok fortælle jer. Hvad med søsterskab? Nej, det er først senere. Send din søster hjem til mig. Sagde Orla. Orla måtte en tur i Brummen. Mest på grund af det med frihed. For man må jo ikke sige hvad som helst. Men Orla hyggede sig egentlig helt fint inde i Brummen. Hej, Orla. Ikke nu, jeg tænker. Da Orla kom ud af fængslet, gik han med sine venner op til kongen og sagde, Demokrati nu. kongen var også presset fra flere tider. For dem, der talte tysk, Tschüss. ville ikke være danske, og sagde, Auf Wiedersehen. Wir wollen Deutsch werden. Frede gav Orla sin frihed og en grundlov, men han insisterede på, at alle dem, der talte tysk, Tschüss. skulle være danske. Dermed blev Danmark demokratisk, og Orla måtte sige hvad som helst. Men dem, der talte tysk, Tschüss. blev sure og sagde, Wir wollen Krieg haben. desværre var der rigtig mange, der talte tysk. Tschüss. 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 Så selvom Frede vandt en lille bitte krig, hentede alle dem, der talte tysk, alle deres tyske venner. Tschüss. Hilfen bitte. Ja. Okay. Så Danmark blev slået og blev et lille lille land efter Fædrelandskrigen i 1864.